jeg blev arkitekt, fordi jeg altid har leget. Lige fra jeg kunne gå selv og til i dag, der er det meste af det, jeg beskæftiger mig med, det er, at jeg leger. Og det tror jeg, det er noget af det, som er vigtigt, at man opøver evnen til hos børn at lege. Ikke alene at sidde med et fjernsyn eller en computer, det er sikkert udmærket, men det at være kreativ med sine hænder og sit hjerne og sin krop. Det er altså blevet grundlagt i den tidligste barndom, og jeg kan ikke mindes en periode, hvor jeg ikke har på en eller anden måde udøvet kreativitet. Altså enten ved at lave mit legetøj selv, eller ved at reparere det, eller og jeg har jo så også jeg har bygget et par huse til mig selv, og det var jo også en kreativ proces at udvikle evnerne til at kunne det. Så det har været kreativitet hele vejen. Jeg arbejder for tiden på flere forskellige projekter. Og det er både stort og småt. Det er noget udvikling af noget byggesystem, som formentlig vil bevirke en voldsom nyskabelse inden for etablering af mindre boliger. Og så er der større ting på vej, forhåbentlig, blandt andet her i Sorø. Et højhus. Men det er noget, der tager lang tid at udvikle. Men vi tror på, at det kan lade sig gøre. Fremtiden for arkitektfaget, jeg synes ikke, det ser godt ud. Jeg synes, at i den periode, jeg har været aktiv, der er der jo sket utrolig meget. Ikke alene på grund af digitaliseringen, men også på grund af udbudsformer og udvikling inden for byggematerialer osv. Det bliver mere og mere forfladet. Jeg har ikke nogen computer, og det er mere eller mindre bevidst, at jeg har valgt ikke at have det. Jeg har heller ikke noget fjernsyn, men det med computeren, det har jeg fravalgt fra starten næsten, fordi jeg kunne se, hvordan mine kolleger og konkurrenter, de brugte enorme ressourcer på at vedligeholde og forny og opdatere og så videre. Så der har jeg gjort det, at jeg i stedet for er lige hjemme med kolleger, som fungerer som sådan en slags gammeldags maskinstation, og så får jeg lavet projekterne hos dem, hvis det er vigtigt, hvis ikke jeg selv kan lave. Og det har bevirket, at jeg har kunnet udføre rimelig store projekter. I min fritid, jeg laver det, jeg laver hele tiden. Altså, jeg beskæftiger mig med mit fag og med de interesser, jeg har fået interesse for. Altså blandt andet, så samler jeg på... jeg skal sige, at jeg begyndte at gå på loppemarkeder. Og der opdagede jeg, at der gemte sig nogle spændende ting. Gamle værktøj, gamle økser og belysning. Og det har jeg så kastet mig over her i de senere år.
jeg interesserer mig videre for gamle klassiske racerbiler. Og der tager jeg en gang imellem til England for at se på sådan. Jeg bor selv i et gammelt hus, som ligger herinde midt i Sorø, med en meget fin beliggenhed. Et gammelt hus fra forrige århundrede, som blev købt i 1973. Umiddelbart før jeg skulle på en studietur med Kunstakademiet. De daværende ejere, de kunne ikke få solgt det. Og jeg kunne med det samme se, at det var lige mig. Jamen altså, mit eget forfald, det har jeg nogenlunde styr på. I kraft af, at jeg blandt andet er så aktiv inden for de der forskellige interesser, jeg har. Og jeg går på arbejde 4 gange om dagen, og jeg cykler, så det går fint. Fremtiden for Sorø, den er straks værre. Der er jo mange, der prøver på at tage nogle initiativer. Der er også mange, der mislykker sig. Jeg tager gerne del i nogle af de tiltag, der er for at skabe noget mere liv her. Jeg synes, vi har en dejlig by, og jeg håber, at nogle af de tiltag, ikke dem alle sammen, fordi der er sandelig også nogle svæbser indimellem, men de gode tiltag, de håber, at de bliver sådan noget. Det tror jeg også. Jeg går ikke på pension. En rigtig arkitekt, han vil aldrig nogensinde anerkende, at han har noget pensionsalderen. Og det kender vi jo talrige eksempler på.